Hej, jeg hedder Lone Stendal. Jeg arbejder med softwareudvikling for ejendomsmæglere. Jeg har været på workshop hos RIS Kurser i dag omkring Successful Usability. Og det har inspireret mig rigtig meget til at gå hjem og arbejde videre i virksomheden, så vi kan komme det skridt ud over kanten, der giver lige det sidste til at blive de bedste. Og jeg har fået en masse ny viden omkring usability og informationsarkitektur med hjem. Da jeg tidligere også har arbejdet med webudvikling, så havde jeg noget gammel erfaring, som er blevet meget fornyet i dag, og som gør, at jeg kan videreudvikle til den tid, vi er nået til nu her. RIS Kurser, hvis du vil være specialist i digitale medier.